gimnastas de este equipo nacional dinamarqués, que son aplaudidos la mayor ovación de la noche. Sådan så det ud, da DGI's verdenshold var i det argentinske fjernsyn. De 28 gymnaster har rejst jorden rundt med opvisninger, men nu slutter rundturen. Holdet er med her ved landstævnet, og vi har mødt dem før deres sidste optræden. Krop og bevægelse, det er det landstævnet handler om, men er der plads til folk, der ikke lige ligner de andre? Det ser vi på om et øjeblik. Den helt store gymnastikoplevelse her ved landstævnet bliver, når DGI's verdenshold giver opvisning. Det er sidste chance for at se Danmarks bedste gymnaster sammen. Det lakker mod enden for de 28 gymnaster på verdensholdet. På torsdag er det sidste nat med klikken. Her sætter holdet punktum for 10 fantastiske måneders rejse jorden rundt. Og de har stadig opvisningslysten i behold. Ja, I tror det ikke, men de er faktisk utroligt tændte, og de er helt oppe at køre over, at de skal lave opvisning for så mange mennesker. Og det her, det er det allerbedste sted, de kunne tænke sig at slutte af. I dag blev der så trænet på det kæmpe landstævnestadion i Rønne forud for sidste opvisning ved åbningen. Og her blev der kæmpet med vejr og især vind. Og bag ryggen, nej, for søvn er det her. Det går sgu da overhovedet ikke, mand. Men uanset vejret, så ser gymnasterne frem til opvisningen. Jeg har oplevet så utrolig meget i de 10 måneder her, og nu skal vi så slutte af med, hvad man er, må man sige. Så den her sidste kæmpe oplevelse, den er jeg bare klar til at nyde i fuld drag. Under turen verden rundt er der kommet en helt speciel samhørighed i flokken, der nærmest har fungeret som en familie. Og der er ingen tvivl om, hvad der bliver sværest at undvære, når det hele er slut. Fællesskabet. Det bliver gutterne og gutterinderne. Det bliver det her sikkert. Det har simpelthen været så fedt. Hvad synes du om at skulle invaderes her af et helt landstævne? Jamen er det da helt okay, hvis bare at det kan tjene os økonomisk? Det er vi jo lidt i tvivl om, må jeg aldrig indrømme. Det er hyggeligt, ja. Så kommer der lidt liv i gaderne. Men det har vi jo alligevel om sommeren jo. Der har været lidt bekymringer om vi skulle løbe tør for øl her under landstævnet. Hvad, har du gjort noget selv for at sikre dig? Jamen, det kan du da tro, jeg har. Jeg har da øl nok i hvert fald. Ellers har jeg nøglen til depotet. Hønsene kavler og kattene miaver live i radioen her på Bornholm. Erik og Kirsten Troelsen driver øens lokalradio hjemme fra deres firlængede gård. Vi har besøgt Bornholms stemme. Dette er ikke en socialrealistisk film om et ø-samfund i opløsning. Dette er den virkelige vare. Vi har da oplevet kriser, for eksempel, da fiskeriet var ved at gå helt rabundus på Bornholm. Ikke? Det var en forfærdelig tid, ikke? Men alligevel så prøvede vi ligesom at spille meget vikingerne dengang. Fordi det kan ikke noget, når vi alle sammen går hænger med hovedet og er kede af det, så kommer vi jo ikke videre, vel? Omringet af fjerkræ, katte og geder med radiotække har Erik og Kirsten Troelsen de sidste 14 år stået i spidsen for øens samlingspunkt i Ederen. Det kan være noget med, hvor meget det har regnet i Klemmeskal, eller hvor meget det har regnet i Persk. Og det kan også være en, der har haft en god oplevelse i aftes, som så fortæller om den om dagen. Ikke? Og det synes jeg er meget hyggeligt. Vi synes, vi kender mange af vores lyttere på den måde. Skal vi snuppe et nummer til fra din nye CD, Jan? Ja. Skriver du, jeg elsker dig. Adskillige lokale, ofte ægtepar, har egen programtid. Her er det country-teamen med Lulu og Arne Andersen. Ja, et dejligt nummer, Jan. Det betyder utrolig meget. Det er faktisk det halve mit liv. Det er det godt nok. Selvfølgelig kommer vi med de nyheder, der er. Men hvad er det, der er nyheder på Bornholm? Ikke? Det er om aftenen, så dør natbåden, ikke? Og om morgenen, så genopstår den igen. Ikke? Og vi prøver så at flette lidt musik og sådan lidt venlige ord ind imellem nyhederne. Og nu er vi jo på Bornholm. Skal vi ikke tage den, der hedder We Wanna Be Free, og så skal I ikke blive nervøse, vel? Vi vil godt være fri, oversat til dansk. I aften stillede vi det første spørgsmål i vores quiz her fra landstævnet. Nu skal vi høre det rigtige svar. Vi spurgte om, hvad den her sætning betød. I dag skal vi have stegte butter til middag. Det handler om mad, og det betyder
I dag skal vi have stegt pikvar til middag. Det er en kær spise på Bornholm. I gamle dage, der gjorde drengene det, at de satte et søm på en lang kæp, og med det her drabelige redskab vil de ud og fange pikvar på lavt vand. Blandt jer, der har mailet til os, har vi udtrukket en, der kommer til at deltage i lodtrækningen om et ophold her på Bornholm til en værdi af 10.000 kroner. Det blev Henrik Keller, Dalgashave 70, og det er på Frederiksberg. Tillykke, du er med, når vi trækker lod på lørdag. Næste spørgsmål kommer her, så spids ørerne og oversæt den bornholmske dialekt. Hvad betyder, hun rejste til København i Dønløgan? Jeg gentager lige. Hvad betyder, hun rejste til København i Dønløgan? Hvis du har svar på vores spørgsmål, så kan du sende en mail til os på følgende adresse. bornholm@tv2.dk. Rigtig god fornøjelse, eller på bornholmsk, skal vi så sige rigtig god fornøjelse. Smilene synes at være noget stivnet her på Bornholm, der ellers skal smile til hele verden, som jo smiler til Bornholm, og dejligt skal det blive den næste dag, fordi det kom jo frem i går, at der er en gruppe på 25 meget, meget triste søfolk fra Kaliningrad, der sidder fast på havnen i en møgbunke af et skib på 9. måned uden løn og uden noget som helst sjov, fordi de hele tiden sidder og keder sig. Vi forsøgte herfra i går at få DGI til officielt at invitere gutterne med til noget opvisning, så de kan se noget og få lidt grillpølser osv. Der sker ikke rigtig noget fra DGI's side, så jeg besluttede mig for i dag at instituere et lille kort gymnastikprogram med gutterne, således at de kan være med i den officielle opvisningsprogram. Lad os se, hvordan det går med træningen på havnen, og det er så denne vej. Kan du så spørge, om der er nogen, der har erfaringer inden for vimpelgymnastik? Sådan en her. Такие вимпелы никого нет, никто не пробовал раньше. Вот такие. О, красота. А. Сын. Вот. Никто не пробовал? Нет. Нет. Мы тебе анлея. Поучимся. Да. Нет. Я. Окей, когда? Да. Ин. Ту. Рин. Ту. О, вы блед. О, вы блед. Ин. 2, 3, hit, og hit, hit, og hit, hit, og hit, og godt, og så igen. 1, 2, 3, 2, og der, og der, og der, og der. Og nu kommer så det svære, nu kommer det svære, Lina. Den skal køre rundt. Okay, så tror jeg, vi kommer lidt nærmere. Her ser vi så, hvorledes man med ganske få og enkle midler inden for de danske gymnastik- og idræts- og skytteforeninger kan gøre noget godt for mennesker. Og vi ser, hvordan lidt gymnastik det er godt for folk. De kommer lidt ud, de får rørt sig, de får det bedre, de får bedre kammeratskab, og vi andre får noget smukt at se på. Udover sproget er Bornholm også kendt for øens sild, altså de røgede af slagsen. Vi har kigget en af sildene dybt i øjnene. Så kommer silden her, så bliver den så renset, hvor indvoldene bliver taget og bliver lagt over og bliver skyllet ren. Hvor man skal have, så du har alt blod og tarme ud af det. Så tager man silden og hænger den sammen, som vi siger. Vi boner silden. Hænger der. Boner sild. Og det er fordi, at man før i tiden hang dem op på lange bånd til tørre. Og derefter flytter man der over på de her træpinde, hvor de hænger. Og så bliver de så hængt ind her, hvor vi har et kølerum med plus 2 grader. Og her kan I se, at her hænger. Det hænger de på stribe, så vi kan fylde ovnen i morgen tidlig. Så hænger vi silden ind, så den hænger herinde. Og så starter vi så ved tænde op klokken 4:30 i morgen tidlig. Og så tørrer vi silden, og så starter vi så rygningen. Og det tager cirka 5 timer, selve røgprocessen. Og så når den så er færdig røget, man slukker vognen ned, tager man så silden ud
Og bære hen. Og hænger den. Og så er silden klar til, til salg. Og en sild skal jo helst nydes. Uden kniv og gaffel. Så man åbner silden. Og fjerner benene. Så tager man lidt groft salt med fingrene, og så, så drysser man lidt salt over den. Da silden er fuldstændig neutral, vi kommer ingen salt på den før rygningen. Og så er det simpelthen bare at spise det. Og så må der jo godt være en øl og en snaps til. Og smager jeg det. Det er sådan en rigtig sommer. Aftens udsendelse er ved at være slut. Vi vender tilbage med nyt her fra Klippeøen i morgen kl. 20.55. Tak for nu og på gensyn. Næste tirsdag præsenterer vi